Hej Michael. Hej. Lars fra Fiskeforum. Ja. Vi skulle snakke lidt omkring S45. Ja. Her har du jo S45. Der er jo noget med, at den er... Nu kan jeg se, at stoler ikke, den var 16 meter. Nej, den er 14,6. Ja, den er 14,6. Ja. Så når vi regner det om i fod, så er det... 48. Ja. Ja, godt. Må jeg lige se her, du har en lastrum på helt op på 44 kubikmeter. Ja. Ja. Hvad har han tænkt sig med båden der? Er det en, du kan se, du har spillet bagpå her. Hummertrawler. Det er hummertrawler. Det er udelukkende det, han arbejder med. Det tror jeg. Det er det. Måske det rødspil også, måske. Ja, selvfølgelig. Det kan være. Ja. Det, hvis man har været på en større bundventil til at større pumpe. Så han kan også lave det til at skylle hummerne. Okay. Hvad for en motor sætter I? Det er en Mitsubishi. Han har selv stående. Nå, nå. Okay. Som han har for tidligere, som han sætter i. En helt ny, der har stået et års tid eller to. Nå, nå. Som, okay. Ja. Købt på godt til den, sikkert. Det er sikkert, udmærket. Ja. Ja. Hvornår forventer man, at S45 den er færdig? Hvis vi holder den som her, så regner vi den 1. maj. 1. maj næste år? Den er færdig. Det var da hurtigt. Er det ikke det? Det synes jeg, Håber vi også det. Nej, det er det. Største båd, og så tager vi omkring. Ja, vi siger jo, hvad er oktober nu, ikke? Starter med at støbe i næste uge. Ja. Okay. Det bliver lidt spændende nu. Ja. Hold op. Ja. Vi prøver at kigge på det. Det er bare tak for sluderen, Michael. Vi snakkes ved. Det er godt. Bare igen. Hej.